Simpelthen ikke noget, der er lige så godt til at sende os tilbage i tiden og huske for længe siden, som duft og smag. Der går den her motorvejsforbindelse inde i hjernen fra lugtekolben, hvor vi dufter ting, og ind til det, man kalder det limbiske system i hjernen. Og så kan vi derigennem det kan vi blive sendt tilbage til oplevelser fra barndommen, for eksempel. Hvis man dufter en appelsin eller en mandarin og tænker, wow, det minder mig om hyggelige oplevelser fra barndom, eller fra jule i det hele taget. Forskellige vaniljetyper med. Her er sådan en ganske almindelig bourbon vanilje, og så er der en øko-version af den, og så er der en polynesisk vanilje. Og vanilje er jo spændende, fordi at den indeholder en masse forskellige smagsnuancer. Og et af de smagsstoffer, som giver den der primære karakter, vaniljekarakter, det er det, der hedder vanillin. Og det kan vi også, det kan vi både få fra naturlig vanilje, som er sådan en frøbælge fra en orkidéplante, men vi kan også få den syntetisk. Det kan simpelthen laves ud fra træ. Lignin i træ, hvis man varmer det op, så bliver det til vanillin. Vi kender det også fra vin, der er lagret på fad, hvor man lige brænder faden af først. Og så får man den der vaniljenuance ofte i fadlagret vin. Der er en spændende historie omkring, hvor vanilje kommer fra. Oprindeligt så fandt man den i Sydamerika, hvor den er den der orkidéplante. Og den blev bestøvet af insekter, specielt en særlig slags bier derovre. Og da man så gerne ville til at dyrke vaniljen i andre steder i verden, så kunne de her insekter ikke rigtig finde ud af at følge med. Og derfor er man nødt til andre steder i verden at håndbestøve den, for eksempel på Madagaskar eller Polynesien. Og derfor er det stadigvæk en rigtig dyrt krydderi, fordi det kræver rigtig meget arbejdskraft. Og kardemomme, det er jo de her fine bælge, som har en helt særlig smag, og hvis man sådan smager rigtig godt efter, så kan man blandt andet smage lidt grønne nuancer, sådan lidt eukalyptus faktisk. Og det skyldes, at kardemommen, den indeholder et hav af forskellige smagstoffer, omkring 100 eller 200. Og en af dem, det er faktisk den her eukalyptol, som vi kender fra eukalyptusbolsjer. Så hvis man dufter godt efter i sådan en flaske med eukalyptol eller i et eukalyptusbolsje, og så prøver at smage godt efter i en kardemomme. Kryddernelliker, det er jo også et af de der typiske julekrydderier. Vi bruger det blandt andet til at stikke i appelsiner og hænge dem op. Og vi bruger det også til at putte i gløgg og den slags. Og den har både sådan lidt en skarp og samtidig lidt en krydret, sød og blomsteragtig duft. Og det helt karakteristiske smagstof for kryddernelliker, det er noget, der hedder eugenol. Man kan simpelthen, her har jeg en flaske med eugenol, og man kan simpelthen dufte bare på det ene kemiske stof, at her har vi tale om kryddernelliker. Og det er ret særligt, at man med et enkelt duftstof kan få den her karakter af selve krydderiet. Fordi det er sådan med mange af krydderierne, at vi er nødt til at have rigtig mange forskellige smagsstoffer for at danne den samlede smag af for eksempel allehånde eller kardemomme. Men i kryddernelliker, der kan man klare det med eugenol. Og så har alle de andre naturlige smagsstoffer i selve kryddernelliken, så bliver den bare meget mere rund og nuanceret. Den klassiske variant, der koger man rødkålen med lidt eddike og lidt sukker og noget allehånde. Og her har jeg i stedet for snittet den rå kål, og så har jeg tilsat noget salt, og så har jeg masseret det her salt ind i kålen, indtil saltet det egentlig gør, at kålen den klasker lidt sammen og smider væske ud af cellerne. Så jeg har ikke tilsat vand eller noget til den her. Og så de naturlige mælkesyrebakterier, der er på kålen, sikkert også lidt på mine hænder, jeg havde vasket hænder,
Men de naturlige mælkesyrebakterier, der var på kålen, de har simpelthen fermenteret den her kål. Så efter at have snittet det, masseret salt ind, og så lade den stå i den her beholder, så begyndte den at boble og syde efter en dag eller to. Og så efter 21 dage, så er den faktisk færdig fermenteret, og så har man sådan en lidt syrlig kål. Det, der sker, når man fermenterer fødevarer, det er jo, at mikroorganismer, de går ind og samarbejder med for eksempel kålen her. De levende mikroorganismer går ind og klipper i smagstofferne, altså klipper i kulhydraterne, eller hvad der nu ellers er. Nu er det jo primært kulhydrater.